Hej så, og velkommen til den her video. I dag så skal jeg lave hvordan man tjener hurtigt penge i GTA. Vi går bare ind sådan her. Går ind på online, jobs, play job, Rockstar Created, missions, og så går du bare ned i bunden. Og så er den her, den her peer, et eller andet. Trykker bare på den. Og du skal have en Kuruma armorbil, hvis du skal klare den her mission, og du gerne vil have hurtigt penge. Så du skal have en Kuruma armorbil, koster 525.000 penge, eller kroner, eller hvad vi nu kalder dollars. Og og så skal I bare sætte dem op på hard, hvis I nu har den der, skal I bare spille helt selv. Og jeg husker at have den der armorbil. Og I unlocker den i et heist, der hedder Pacific Job, tror jeg det hedder. Jeg er ikke helt sikker, men ja. Så i hvert fald bare, ja, den her, det er Kuruma det her, det er nok at kan blive skudt ind i den, så ja. Men ja. Ja, så lige så skærm, så går jeg bare ved med at køre over til den grønne plet, der er på kortet, som I kan se. Og jeg kan så det bare endnu ned, fordi jeg har gjort det så mange gange. Men jo, måske hvis det lige lægger lidt, det finder en FPS, tror jeg nogle gange, og nogle gange så kommer det igen, så ja, det er mest når jeg kører bil, men det må jeg lige leve med, fordi ja, jeg ved ikke, hvad jeg egentlig. Men ja, i min anden video, det er hvordan man tjener hurtigt moneter, så du får mega meget RP af det. Men ja, jeg kører lige over til den der skide singling der. Ja, jeg kører meget hurtigt den her bil. Jeg har ikke engang tunet den, jeg har ikke været inde i customer. Så ja. Det er overfødt, så den er rigtig, den er mega dejlig, vi kan klare så mange missioner med den. Og hejste og kompleks bike der. Men ja. Og så kører jeg bare ind her, så kommer jeg over til grønne, som er meget tæt på nu. Og så kører jeg bare ind her, ind i det toilet her, så kan jeg se det svømmehjul derovre. Hvad jeg nu kalder det? Lykkehjul? Nej, jeg ved hvad det hedder. Og så bremser du bare her, og så gør du bare sådan her. Okay, så gik det heller ikke så godt det der. Så kører jeg bare ned her, og så får jeg have en stor bil, eller så skal jeg have den her bil her. Og man kan have to metoder, enten køre ind i den her bil, og dræbe dem alle sammen. Og ellers så kan jeg gøre sådan her, som jeg vil vise jer nu, som er den bedste metode, som jeg. Jeg tror nok, det er den bedste metode, man kan have. Og så sætter jeg bare op i bilen her, og så kigger jeg op i den og skyder den. Ja. Det plejer at bruge det her rum. Ja. Og så kigger jeg bare på den anden, så kan jeg gøre sådan her, uden at blive ramt. Så skal jeg gøre over, så skal jeg stoppe nakken her, bare begynde nakken, flæk. Ja, det er nok ikke spændende at kigge på det her, men det bliver lige nødt til den her gang, fordi det er det her. Okay, jeg kan gå herover. Åh, shit. Det er bare lidt sådan, det er jo meget fint. Og jeg skal nu. Og jeg har et teamlight, eller hvad det hedder. Og det er sådan, at jeg skal liv på det. Ja, og så skal jeg bare vente til at blive helt igen, fordi jeg har ingen liv. Slet ingen liv. Knap nok. Ja, det er nok ikke så helt fedt, som jeg kigge på. Men det må jeg sgu lige leve med den her gang.
Og så det meth has been dropped, som vi kan se nede i kortet. Der står en der med sniper. Okay, lige der. Og jeg kender sådan set den her mission ud af inden, men det skal I lige lære inden I begynder at selv bestemme, hvilken bil I vil bruge til det her. Man kan bruge alle. Sådan der. Så er vi snart blevet færdig. Sådan snakker hånderne. Nu rejser han så på en runde. Det ved jeg. Ja, der. Sådan. Og der er screen til, hvor er han her? Jeg kan se ham på kortet, hvor fanden er han? Der var han. Så flækker jeg ham bare, man. Flækker. Sådan. Så er jeg bare den her. Ja, så har I korrekt med mest, står den ned i hjørnet. Og så skal bare lige gå til bil. Hov. Jeg må lige være skylde det der på planen. Hov. Shit, sådan der. Jeg må lige være skylde lidt det der. Men ja, så går jeg bare ind i bilen her. Og så kører jeg, enten kan jeg køre den vej, som de siger, eller det er meget nemmere at køre den vej. Og så skal du bare gå over sådan der, Gerald's Apartment. Så er det meget nemmere at køre den vej. Kommer hurtigt over, så det er jo sådan set, det er det der fedt ved det. Det tager mindre tid. Men ja, så skal jeg bare lige køre derover og aflevere den, så får jeg jeres penge. Og den her mission tog rimelig lang tid, fordi jeg ved faktisk ikke hvorfor. Jeg plejer slet ikke at tage så lang tid, men så kan I med at gøre det, og der er to muligheder, du kan gøre. Enten så skal du sidde i bilen og blive ved med at skyde, men så har du ikke det bedste våben, du kan skyde med. Ellers så kan du bare stille om bag bilen, og så blive ved med at løbe op til den pæl. Og står du bag den, så skal du nok til sidste, som er der. Fordi du plejer nok de fleste, som står rundt omkring, når du står bag bilen. Ja. Men FPS kører ikke så meget den her video, jeg ved ikke helt hvorfor. Jeg snakker meget om FPS-videoen, fordi jeg tænker på, at det skal jo være god kvalitet, det skal være nederen at kigge på. Men ja. Jeg ved ikke, hvorfor fanden så lang sådan en video, eller ikke en video, snakker om. Hvad hedder det? Hvad nu det hedder? Mission. Det plejer aldrig så lang tid, så ja. Det bliver i hvert fald til mega kort tid, så skal bare overleve den her til ham der Gerald. Ja. Så det er en pengemetode, som jeg bruger meget, og jeg har skaffet alt mit level i de missioner, eller den her mission. Og bare god, men man kan desværre ikke replay det der nede med missionen. Men så kan man hurtigt gå ud ind, så man tjener rigtig mange penge på det. Det kan I lige få se lige om lidt. Ja, der er nemlig lige sekunder. Og der står nogle mennesker, skal bare køre den her, som siger den gule streg. Så går det ud af spil. Så går der en afløb den her. Indtil Gerald. Bum, sådan. Mission klaret. Så kan I se ham der Gerald, han kommer ud af det, som jeg kan høre. Så er det afleverer han den der meth, han har taget. Og så går du ud. Så venter du. Skal bare vente lidt. Og så skal man klare mission. Så mission passed. Og så får du 15 JP. Job point. Og 11.000. Og masser af AP. 1.400 AP. Så ja, det var min pengemetode til jer. Tusind tak for at I så den video. Husk selvfølgelig at give den en like, og så subscribe til min kanal. Hej.